der selv på trods af påsken stadig kan være svært at finde. Jeg vil nemlig tale om håb. Jeg behøver ikke opremse de begivenheder, som giver anledning til håbløshed. Men udover de geopolitiske årsager til at reflektere lidt over håb, blev jeg også for nylig spurgt af en veninde, som er fotograf, om hvilken genstand jeg ville vælge, hvis jeg skulle pege på en, som gav mig håb. Min første indskydelse var mit Nye Testamente. Det giver mig håb, for jeg mener, at hvad der står i det, giver anledning til håb. At der er sandhed om mennesket og livet og Gud i dens tekster, som ikke blot giver grund til at håbe, men rent faktisk giver håb. Det håb, jeg kan mærke. Det håb, som fylder mig og sparker mig ud af sengen og ud af døren og ind i livet. Så min veninde ville gerne tage portrætter af mig med min lille håbsbog, hvilket vi kombinerede med en skovtur. Så vi lavede mad over bål, og mens jeg der rundt og fandt brænde og tændte bål og forberedte måltidet, så gik hun og tog videre. Og vi sludrede, og vi drak hvidvin og spiste fisk. Og til sidst så tog vi og kiggede ind i bålet, som jo var forfædrenes fjernsyn igennem hvem ved, hvor mange år. Men i modsætning til vores fjernsyn, er bålet et åndeligt syn. Og jeg sagde efter et stykke tid stilhed, måske jeg egentlig også ville have valgt bålet, hvis det måtte tælle som en genstand for håb. Hun havde selvfølgelig allerede gennemskuet mig, før jeg havde gennemskuet mig selv, for bålet havde en prominent plads sammen med Bibelen på billederne. Ja, udover det Nye Testamente, ville jeg have valgt bålet som kilde til håb. For før Kristus gik på jorden, var det også i bålet, at Gud åbenbarede sig for Moses og sagde, at nu skulle det slavegjorte Israel befries fra Egyptens jerngreb. Det var i det bål, at Gud åbenbarede sit navn. Jeg er, at jeg er. Guds navn er med andre ord værre end en stort B. Et ord, der indbefatter det ufattelige, at der er noget i stedet for ingenting. At vi er til, i stedet for ikke at være til. At der er noget overhovedet frem for ingenting. At der er, det er Guds navn. Det er det uudtagelige mysterie af Guds væsen. Og at der er, var Guds tale forbundet i ørkenen dengang i urtiden. En tale, der stadig kan lyde blandt båltændere, såvel som håbere i dag, hvis vi hører godt efter. Kendskabningen, at der overhovedet er et guddommeligt kald til at varetage det verden, at værne om det. Det kald bestemmer alt levendes væsen som værende ukrænkeligt. Da syndfloden er overstået, og Noah har tændt det første bål, indstifter Gud sin pagt med Noah, og Gud siger, der husker jeg på min pagt med jer og alle levende væsener. Alt levende. Vandet skal aldrig mere blive til en vandflod, der ødelægger alt levende. Når buen viser sig i skyerne, vil jeg se og huske på den evige pagt, som er mellem Gud og alle levende væsener. Alt levende på jorden. Jeg synes, at man nærmest kan høre Gud græde af anger over, at han må sin vrede udrydde det liv på jorden, som er mirakuløst. Alle dets mangler på trods. Mirakuløst blot fordi det er. Guddommeligt blot fordi det er. Gud forpligter sig på aldrig nogensinde at gentage den udryddelse og indstifter den første pagt med mennesker ved alterets bord. Generationer senere kalder Gud i bålet på Moses i pagten. Her gælder det befrielsen af de lidende folk. Guds navn er altså synonym med at stille sig på livets side. At værne om det levende er håbets kerne, ligesom det er Guds kerne. De blinde magtmænd i deres jakkesæt handler i et mørke, der meget vel kan true og endda dræbe liv, men som aldrig kan udslukke håb, som har rod i det guddommelige, at der er. Det er så enkelt, at en 6-årig kan ligge i sin seng og forundres til søvnløshed over det, og så stærkt, at al vejledning til, hvordan vi skal leve vores liv, udspringer fra det. At der er noget i stedet for ingenting, er den guddommelige glødesæk, hvorfra tro, håb
og kærlighed udspringer. De flammer, så at sige, op af Guds navn. For troen, håbet og kærligheden er bål, eller rettere sagt, at de favner det gamle ord for bål som meddeler. Håbet er en af Guds favn. Når håbets bål tændes i os, så er det liv, som det meddeler. Det meddeler hjem og forbundethed, og det meddeler altid til andre. Med håbets favn inviterer vi hinanden til lys, varme og tryghed. Håbet er et bål, som oplyser verdensnatten og byder mørkevandrere hjem. Og ligesom bålets flammer ikke sigter efter noget og ikke brænder for noget, men blot brænder i hengivenhed til væren, således også med håbet, der ikke håber på noget og ikke søger noget, for der vil håb bare være tålmodigt. Håbets væsen er ikke at hige efter noget, som det mangler, for derved er vi opfyldt. Tværtimod er håbet selvberoende og givende, nøjagtigt som håbet er. Håbet brænder i hengivenhed til livet, til at der er, som er dets guddommelige udspring. Og ligesom håbet inviterer også håbet mennesker til at slå ring om sig, tage del i lyset og mærke magten. Håbet er en barn, og derfor er håbet en pligt. Det er endda en guddommelig sat pligt, lige så meget som det er en guddommelig skænket gave. Men mens håbet tændes af os, men ikke er i os, er det omvendt med håbet, som er i os, men ikke tændes af os. Amen.